Jeg har, da jeg talte nytårsaften om Guds løfter, og så kom jeg til at tænke på bagefter, ja, hvad fokuserer vi egentlig på i vores dagligdag? Hvad er det, vi prioriterer? Så det blev ligesom de 2 spørgsmål for den her, eller det som jeg gerne vil sige i dag. Men allerførst, så det, der var nogen, der ikke var her, så de får en lille repræsentation. Vi havde fat i Guds løfter og fandt ud af, at Gud, at han er trofast. Han som kalder jer, han vil også gøre det. At det, når Gud han har sagt noget, og han har givet sine løfter, så er Gud trofast, og han gør det. Vi havde også lidt sjov en, at han havde givet over 7.000 løfter igennem hele livet, og han holder alle sammen. Når vi tænker på, hvad vi kan, så kan vi måske holde et, hvis vi er heldige. Hvis det ikke er så stort, så kan vi måske godt holde det, men tænk at Gud han har holdt over 7.000 løfter. Holder til tro. Og det ene af de løfter, ja, det er som vi kender fra Johannes 3,16. For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have et evigt liv. Det, der egentlig lige triggede hvad det er, vi fokuserer på, var egentlig det her vers. Fordi der står, at hvis vi tror, har vi evigt liv. Men hvad så med dem, som ikke tror? Der har Gud også lovet, hvad der sker med dem. Fordi de har ikke det evige liv. Og det jeg kom til at tænke, det var, at vi er opmærksomme på de mennesker, som er rundt om os. Som ikke kender Gud. Eller som ikke vil have noget med Gud at gøre. Fordi der er kun én ting for dem. Og det var evig fortabelse. Det har Gud lovet. Så derfor så tænkte jeg videre i den bane. Og det sidste, den tager vi også lige med her. Lad os holde urokkeligt fast ved bekendelsen af vores håb. For han, som gav os løfterne, er trofast. Igen, Gud er trofast. Og det må vi huske på også, når vi står i vores dagligdag, at Gud er trofast. Han har lovet at være med os. Giv os ord. Han har lovet os, at vi kan være der, hvor vi er. Også i svære situationer. At det er noget, det må vi holde urokkeligt fast ved. Jeg har så en her. Jo, så kom nogen under der. Fordi det her med, om hvad fokus vi har. Har vi fokus på Gud, eller har vi fokus på os selv? Og der synes jeg egentlig, at den rammer rigtig godt. Vi er alle fortabte syndere. Det er med den her, vi gør sådan her. Ja. Vi er alle fortabte syndere. Født med den natur. Den fortabte natur. Så har vi et valg, om vi vælger at fokusere på os selv, eller vi vælger at fokusere på Gud. Det der frelsen, den kommer ind. Vi bliver frelst fra dom. Vi bliver løst, når vi fokuserer på Gud. Og vi bliver bundet, eller bliver ved med at være bundet, når vi fokuserer på os selv. Det, som jeg vil tale om i dag, det er mere oppe i den her. Det er, om vi fortsat har vores fokus på Gud, eller om vi fokuserer på os selv. Fokuserer vi igen på Gud, er vi frie, og fokuserer vi på os selv, så vi bliver på det som også vi skal huske helliggørelsen, ikke herliggørelsen, helliggørelsen. Det er en proces, vi skal igennem. Og ja, den anden hernede, hvis vi vælger at sige nej til Gud, jamen så er der den evige død, fortabelsen. Og der har vi kun fokus på os. Så kan man jo sidde og kigge på, hvad for en man helst vil ramme af de 2 baner. Jeg håber, det er den øverste. Det er mit håb for jer alle, at vi får lov til at være sammen i herligheden en dag med Gud. Og jeg må nok sige, som tingene ser ud nu, så
ser det ud som, han snart kommer i hvert fald. At vi er redde, og at vi er klar til ham, til at være sammen med ham. Jeg vil godt starte i 1. Peter 1, 14-16. Vi kan tage vers 13 med. Når vi nu har vendt os til Gud, vi har vores fokus på ham, så skriver Peter også her, at, vi tager lige fra vers 13, vær derfor overvågne, gør jer sindet rede, bind op om jeres lænder, og sæt jer alt jeres håb til den nåde, der gives jer, når Jesus Kristus åbenbares. Som lydige børn må I ikke tilpasse jer de lyster, som I før fulgte i jeres uvidenhed. Men ligesom han, der kaldte jer, er hellig, skal også I være hellige i hele jeres livsførsel. For der står skrevet, I skal være hellige, for jeg er hellig. Der står, at vi skal være overvågne. Vi kan ikke bare sige, nu er jeg frelst, og så sætte mig ned og så sige, Gud, vi gør resten. Gud, han er med os, og Gud, han gør rigtig meget. Men vi kan ikke bare sætte os med hænderne i skødet og sige, jeg er frelst, jeg kommer i himlen. Så der står her, tilpas jer ikke de lyster, som I fulgte i jeres uvidenhed. Det vil sige, at vi har stadigvæk noget, vi går og kæmper med. Det er heller ikke en dansk rose og en lyserød sky, vi sidder på, når vi er frelst. Satan, han vil stadigvæk stå med sine glående piler og skyde ind over os, selvom han kan ramme os. Og det er derfor, det er så utroligt vigtigt, at vi er i grundfæsten, at vi søger ham, og vi har fællesskab med Gud, fordi der har vi vores tilflugt og vores beskyttelse. Men før var vi uvidende om de ting, vi rendte rundt og lavede, de synder, vi rendte rundt i. Nu ved vi, at det er forkert. Det vil sige, at vi er blevet anderledes i forhold til, hvad vi var før. Vi har nogle andre værdier. Vi har en anden natur. Jeg læste en, der siger, at en hund, den har natur som en hund, den finder sammen med hunden. En kat har natur som en kat, den finder sammen med katte. Hvad gør vi kristne? Finder vi sammen med kristne? Eller lever vi stadigvæk vores liv, så om der ikke er sket noget? Sammen med de mennesker, som vi var sammen med før, som måske trækker os i forkerte retning. Er det dem, vi bruger tid med? Eller ønsker vi? Har vi virkelig en længsel efter at være sammen med Gud, sammen med hans folk? Sammen med nogle af dem, som har det samme, som vi har, den samme natur, som vi har. Vi har fået en ny natur. Så er spørgsmålet, hvad for en natur fodrer vi? Er det Gud, vi fylder os med i vores dagligdag? Jeg tænker meget på dagligdags ting. Hvor er det, jeg bruger min tid, mine penge, mit værd, mine talenter? Er det på mit arbejde, hvor jeg kan være noget, hvor jeg kan blive anerkendt for det, jeg gør? Eller er det hos Gud, hvor Gud han anerkender mig? Men jeg får nok ikke ligesom det her skulderklap, som man kan få tilfredsstillelsen af at være noget her. Men det gør vi den dag, som vi så skal stå hjemme hos ham. Der får vi en løn efter det. Jeg hørte, børneklubben havde faktisk lidt af det samme her til morgen med at giver vi med den store fanfare, når vi stopper pengene i bøssen, eller når vi gør noget, giver vi, eller gør vi noget, så alle kan se det? Er det for min egen vindings skyld? Eller er det Gud, der skal se, hvad jeg gør? Der må det være Gud, der ser, hvad vi gør. Og det må jeg sige, det er også noget af det, der har ramt mig i den tid, jeg har forberedt her. Hvad er det, jeg vil opnå? Hvem er det? Hvems gunst er det, jeg vil have? Man kan sige det sådan.
En anden ting, som jeg lader mærke til i den her, det er, at der står, at I skal være hellige. Det at være hellig, tilsidesat af Gud, til en speciel opgave. Vi er sat ud af det, vi er i, af denne verden. Vi lever stadigvæk i den her verden. Så vi skal stadigvæk være i den her verden. Der står ikke, at vi skal skille os helt ud fra dem og putte os ind i vores lille osteklokke. Fordi så kan vi i hvert fald ikke blive påvirket udefra. Men vi er hellige. Vi er hellige. Vi skal være hellige. Fordi som Gud siger, at jeg er hellig. Guds natur er, at han er hellig. Det er den nye natur, som vi også har fået. 2. Korinther. Jeg fik lige skrevet 6-14, eller 6-14 til 7-1. Jeg nåede ikke at få skrevet det på hernede, fordi jeg kom lige til at læse det, og så tænkte jeg, det var egentlig faktisk også noget, som vi kunne dele her. Der står i 6:14, træk ikke på samme hammer som de vantro. For hvad har retfærdighed med lovløshed at gøre? Eller hvad har lys til fælles med mørke? Hvordan kan Kristus og Belia stemme overens? Eller hvordan kan en troende have lov og del med en vantro? Hvilken sammenhæng er der mellem Guds tempel og afguderne? For det er os, der er det levende Guds tempel, som Gud også har sagt, jeg vil bo og vandre midt iblandt jer, midt blandt dem. Jeg vil være deres Gud, og de skal være mit folk. Derfor, af bort fra dem, og skil jer ud, siger Herren, og rør ikke ved noget urent. Så vil jeg tage imod jer, og jeg vil være jeres fader, og I skal være mine sønner og døtre, siger Herren den almægtige. Da vi nu har disse løfter, mine kære, skal vi rense os selv for alt snavs på krop og ånd, og være hellige i Guds frygt. Igen det, at vi overvejer, inden vi gør noget, går i bøn til Gud, inden vi gør noget. At Gud han får lov til at bestemme i de forhold, vi går i dagligdagen. Træk på samme hammer. En vis kone, eller ikke en kone, det var en vis ældre dame, der sagde til mig en dag, start aldrig forretning sammen med en ikke-kristen. Den har virkelig undret mig. Og det kom ud af det her, hvor jeg tænkte, hvad menes der? Træk ikke på samme hammer. Vi må virkelig overveje, hvem det er, vi går med. Er det noget, der er skidt for mig? Få det væk. Der står, at hvis dit øje fører til, jeg kan ikke huske, hvad det står. Noget med, at hvis dit øje bedrager dig, så rykker det ud. Altså, at vi fjerner de ting, som kan lede os i fornærmelse. Lede os til at synde, så vi får det fjernet fra vores liv. Kan vi selv gøre det? Nej. Så lige hvad jeg skal sige, jeg er en fortabt sønder, eller jeg er en fortabt sønder. Jeg kan ikke noget i mig selv. Jeg må bede Gud om hjælp. Jeg må bede Gud om, at han må hjælpe mig med at fjerne. Kan jeg så sætte mig ned med armene i skødet igen, og så sige, Gud, så fjerner du det. Hvis jeg ikke er villig til at skubbe de ting væk, som skubber mig i den forkerte retning. Vi må selv også være indstillet på at sige, det her, det er ikke godt for mig. Men husk, at vi har løftet om, at Gud er trofast. Hele vejen igennem. Gud er trofast. Gud hjælper os. Gud han bærer os. Vi også sagde sidste gang, med, at man har 2 sæt fodspor, der går i sandet, så kommer de svære tider, så er der kun 1 sæt fodspor i sandet. Hvor vi kan stå og sige, Gud, hvorfor skulle jeg gå alene her? Hvor Gud står og siger, det er mig, der bar. Og hele vejen igennem. Gud han er trofast. Han bærer os. Han hjælper os. Og der vil han også, hvis vi har fokus på ham, jeg tror jeg snakke lidt mere om det, hvis vi har fokus på ham,
så er vores søn også meget nemmere at komme af med. Fordi vi har fokus på ham, ikke på alt det her, nu har jeg gjort det igen, står og slår mig selv oven i hovedet. Men at vi fokuserer mere på at sige, du kender mig. Du kender mit hjerte. Du renser mit hjerte. Og derigennem lader Gud arbejde i os. Vi har fået Helligånden som vores vejleder, som vores opmuntrer. Romerne 12, 1 og 2. Så formaner jeg, brødre, med Guds barmhjertighed til at bringe jeres legemer som et levende og helligt offer. Det er Gud, der er Gud til behag. Det skal være jeres åndelige gudstjeneste. Ja, at vores åndelige gudstjeneste må være at gøre Guds vilje. Hvordan kender vi Guds vilje? Guds vilje, det må vi finde i Guds ord. Vi må søge ham. Vi må være i hans nærhed for at kende Gud. Igen, vi kan ikke vandre væk fra ham og så tro, at vi kan lære Gud at kende. Vi lærer ikke ham ovenpå at kende, hvis vi ikke går op og banker på hans dør og siger hej. Vi må være i hans nærhed for at lære ham at kende. Også som menighed, vi må være i hinandens nærvær for at lære hinanden at kende. Det er Guds barmhjertighed, der bringer os dertil, at vi kan leve som et helligt offer. Efeserne 5, 15 og 16. Se derfor til, hvordan I lever, ikke som uvise, men som vise. Brug det gunstige øjeblik for dagen. For dagene er onde. At vi igen tænker over, hvordan er det, vi lever? Hvad er det for et billede, vi sender til de mennesker, vi er iblandt? Kan de se på os, at vi er anderledes? Eller er vi bare den samme Jan, som brænder rundt på arbejde? Eller er der sket en forandring i os? Er den her nye natur, som Gud har givet os, får den lov at slå igennem i vores liv? At vi må leve som vise, og ikke som uvise. Og så brug det gunstige øjeblik. Hvornår er det gunstige øjeblik? Det ved vi ikke. Det er derfor, som vi også startede med at være overvågende. Vær klart. Fordi det gunstige øjeblik, det får Gud han sender folk på vores vej. Gud han sender mennesker i vores nærvær, som vi kan være noget for. Som han ønsker, at vi skal give noget til, eller de skal give noget til os. Men at vi altid er klar til at vise, hvem han er. Også når folk, de bliver, det vil jeg godt just kalde træls over for os. Men der er det nemmere at bare gå sin vej, eller lade som ingenting. Men at vi er klar på at sige, hey, sådan er Gud ikke. Det passer ikke, det du siger. Og forklare, hvordan Gud han er i vores liv. Alle har et vidensbyrd. Alle har noget, som man kan fortælle om, hvad Gud han har gjort. Hvis man kender Gud. Ordsprogene 9:10. At frygte Herren er begyndelsen til visdom. At kende den hellige fører til forstand. Vi henter vores visdom og vores forstand fra Gud. Ikke fra den verden, ikke fra hvad vi kan finde her, men at det må være igen, der prioriterer det. Guds ord. Og vi lærer Gud bedre at kende. Derigennem får vi visdom til at leve, og visdom til at forkynde evangeliet fra. Femte Mose 10, 12 og 13. Og nu Israel, hvad andet kræver Herren, din Gud, af dig? Eller du skal frygte Herren, din Gud, vandre af alle hans veje, og elske ham, og tjene Herren, din Gud,
og hele dit hjerte, af hele dit hjerte, og af hele din sjæl, så du holder Herrens befalinger og hans lov, som gives dig i dag. Og så står der til det bedste for os selv. Guds lov er til det bedste for os selv. Kan vi godt nogle gange synes, at det er rigtig uretfærdigt, sådan som Gud han behandler os? Eller sådan som vi synes, at vi gerne vil gøre noget andet? Gud han gør ikke noget, medmindre det er til bedste for os. Det er frygte Herren. Er det, at vi skal være bange for? Er vi bange for Gud? Eller er frygten en ærefrygt for den store konge? Nu får vi en konge i dag. Har man har vel en, hvad hedder sådan noget? En autoritær og respekt, ja, for det, som er over. Har vi den for Gud, eller er Gud bare vores makker, som står ved siden af os, og ham kan vi klappe på skulderen? Eller er han den her konge, herre og Gud? Har vi virkelig forstået, hvem Gud han er? At han er en æret konge. Højt og højt. Kongernes konge og herrenes herre. Det er jo fantastisk at have ham på vores side. Ønsker vi at tjene ham? Ønsker vi at tjene kongernes konge og herrens herre? Ham som ved alt, ham som kan alt. Ja. Der må vi være. Så er vi sikre på sejr. Hvis vi er på hans side. Salme 139, 23 og 24 var en, der kom til mig. Fordi det her med, hvem er det, der skal gøre alt det her i mig. Og der står, ransag mig, Gud, og kend mit hjerte. Prøv mig, og kend mine tanker. Se efter, om jeg følger afguds veje. Led mig ad evighedens veje. At Gud han får lov til at gøre rent i huset. At han får lov til at blive vores herre, og ham, som får lov til at bestemme, hvor vi går, hvor vi står, hvad vi gør, hvad vi siger. At vi altid spørger ham til råds, inden vi gør noget. Ransag mig. Må det også være vores bøn, at Gud han får lov at ransage os. Jeg havde sat med 25.5 sidste gang afsluttende vers. Jeg vil lige også godt slutte af med den her gang, at det må være lidt vores ønske. Eller det må være vores ønske. Vejled mig i din sandhed, belær mig. For du er min frelses Gud. Til dig sætter jeg altid. At vi altid har sat vores håb til Gud. Og at vi lader ham få lov til at være vores et og alt. Sætter ham på førstepladsen i vores liv. For mit eget vedkommende, så vil jeg sige, at det kan godt være svært en gang imellem. Fordi der er så mange ting, man gerne selv vil. Men den her bøn her, at han må vejlede mig i sandhed, eller i sandhed, og sandhed den. At når han får lov, så virker det altså meget. Så får vi lov til at blive sat fri. Og vi får lov til at se velsignelserne. Hans velsignelser. I stedet for de kampe, som vi stiller os selv i hele tiden. Fordi vi ender altid ude i den hvor vi ikke selv kan bunde. Hvis vi prøver at gøre selv. Men vi har også en far, som står med åbne arme hver gang. Det er jeg i hvert fald fantastisk glad for, at han står med åbne arme hver gang. Du siger, kom. Jeg kender dig. Jeg kender dit hjerte. Kom til mig. Og der bliver fred, og der bliver tryghed, og der bliver glæde. Der bliver alt det, som vi egentlig hungrer efter. Det er
Det har Gud til os, når vi kommer til ham.